Danmarks største gidspræsident, og du burde holde din dame i længere. For vi er Danmarks største gidspræsident, og du burde holde din dame i længere. For vi er Danmarks største gidspræsident, og du burde... Hvordan vil I komme over? I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe Det skulle klart det dobbelt her. Nu kæft, hun skal fikse. Jeg vil godt se den lige ud, de bare falde sammen. Ej, der er nogen, der... Var der nogen derinde? Var der nogen derinde? Var der nogen derinde? Ja. Så så han, jeg vælter over det der hegn der. Traktorpil Tours. Det tager sin tid, det der. Det skulle da klart det dobbelt her. Nu kæft, hun skal fikse. Jeg vil godt se den lige ud, de bare falde sammen.